Hej og velkommen her til Vivis Verden. Jeg er på tur i Frederiksberg Have, og jeg står her i nærheden af Andebakkestien. Det er det syn, der møder ind, når man kommer ind. Og her på øen bag mig, der er der en kæmpe koloni af hejrer. Og jeg ved ikke lige, om der er nogen hjemme, eller om de flyver sydpå, eller hvad de gør om vinteren. Nu går vi over og ser på det. Det er november, og der er så smukt herovre med efterårsfarver. Vi går tit tur i Frederiksberg Have, og det her det er sådan et parti lige ved indgangen. Det store træ her, det drysser bare blade ned. Og nu ser vi videre, der går Christian over mod legepladsen. Jeg går over til ham og tager nogle flere billeder. Dronningen sagde, lav nu noget unødigt. Og jeg ved ikke om, at kultur hører under det unødige. Det gør det vel på en eller anden måde. Men hold nu op, hvor er det bare en lise for sjælen at være her. Der er simpelthen bare noget dejligt ved at være ved vand. Og det får man altså rigeligt af her i Frederiksberg Have. For kanalerne snor sig rundt igennem hele haven. Og det er åbenbart ikke alle hejrer, der er fløjet væk. Jeg har lige spottet en inde under broen. Jeg prøver lige at zoome ind på den. Den står der i skyggen. Parat til at hugge nedad. Kan I se, den står inde under broen. Nu går jeg lige tæt på hejren. De er meget vant til mennesker herovre. Ups, jeg zoomer stadig. Nu får I den lige mere rigtig størrelse. Men de er meget vant til mennesker. Og faktisk kommer der en og fodrer dem. Det må han så ikke mere. Hejremanden bliver han kaldt. Nu er der forbud mod at fodre ænder og fugle her i Frederiksberg Have, fordi at brødresterne forurener for meget. Og fordi nok også, at ænderne får en unaturlig adfærd. Men det gælder jo så også hejremanden, så han kommer ikke i Frederiksberg Have mere. Men så er han bare i nærheden. Ups. Nu får tragten alligevel. Så tæt må jeg åbenbart ikke komme på. Farvel med dig. Altså, man kan slet ikke lade være med at tage billeder. Overalt, hvor man kigger hen, er det bare så flot. Jeg skulle selvfølgelig lige have været her på et tidspunkt, hvor solen skinner, men nu er vi jo i november. Men det, der er nu, det er også fint. Jeg kan slet ikke lade være med at vise romantiske scenerier. Og her, nu kører vi lige langs kanalen på det brede sted, eller på et af de brede steder. Og så kommer vi til Frederiksberg Havn. Frederiksberg Havn er bare den mindste og mest nuttede havn, man kan forestille sig. Der er 5 indregistrerede skibe i havnen, og det er de der 5 robåde. Og så er der en lille flagstang. Det er simpelthen så nuttet et sted. Nå, nu har vi lige sat os på en bænk. Der er meget dug på bænkene her i november, så vi har fundet et spot, hvor der har siddet nogen før os. Så er der lidt tørt. Her der kan I se Frederiksberg Slot i baggrunden, og I tænker, hvad bruges det egentlig til? Jeg har da aldrig været deroppe. Det er så Hærens Officersskole. Det er faktisk lidt kedeligt, at de ikke bruger deres kaserne. Svanemøllens kaserne for eksempel til at lave officerskole. Så kunne det der blive et stort hotel. Forestil sig, hvor dejligt det ville være at sidde og spise det oppe i en restaurant. Nogle store bryllupper, der kunne være. Folk, der kunne bo deroppe med udsigt ud over parken. Men nu er det en skole. Det har man så synes var bedst. Det håber jeg ikke var ved.